alle sammen, det er blevet tid til, at vi skal finde en vinder af min lille ekstra julegave giveaway. Jeg vil lige starte med at vise, hvad det er, I egentlig kan vinde. Det fik I jo ikke at set i den første video, så lad os lige gennemgå det. Jeg har taget udgangspunkt i nogle af de mærker, som jeg har brugt allermest i 2021, som jeg har nydt at bruge, og som I ofte vil se mig bruge her på kanalen også. Så jeg håber, at det er noget, I har lyst til også at lege lidt med. Giveawayen har en værdi af cirka lige lidt over 650 kroner, så der burde i hvert fald være lidt at gå i gang med. Jeg har for Gavlhusets Design det her rammer med mere sæt, mit allermest brugte dejsæt overhovedet, som er i mine øjne det allerbedste basissæt, man overhovedet kan finde på markedet. Så den skulle I selvfølgelig have mulighed for at vinde. Så har jeg fra Pink Fresh Studio et af de mærker, jeg har brugt rigtig meget i år. Der har jeg den her Thrill of Hope Wreath, altså den her krans, som man både kan lave meget julet, men hvis man bruger sådan nogle lidt lysere farver, så kan den altså også blive rigtig fint til forårs- og sommerkort. Eller mere brændte farver, så er et rigtig flot efterårskort. Så der er lidt muligheder. Det her, det er stencils, og der er 5 styks i. Så det er et rigtig godt udgangspunkt til at begynde at arbejde med de her Pink Fresh. Så har jeg fra Catherine Pooler de her 8 mini inks. Det er Spa Collection, det vil sige, de er sådan lidt mere nedtonede farver. Og den her mini collection, det er den, der hedder Zen Garden. Og I kan se, der er nogle rigtig fine farver. Et par grønne. De der to grønne er ofte den kombi, jeg bruger, når jeg arbejder med blade og så videre. Det er den, der hedder Seafoam og Spruce. Der er en af mine favoritter i sådan en gammel rosa farve og så videre. Nogle virkelig, virkelig gode farver, som jeg bruger rigtig meget. Så har jeg også fra Pink Fresh nogle af de her nye matte pearls. Den hedder Metallic Pearls i Matte Gold. Dem har jeg brugt enormt meget også. I kan se, det er dem, der for et eller andet er brugt på det her kort. Så I kan se, at de sidder lige så fint der i forskellige størrelser. Og sidst, men ikke mindst, den her Nuvo Mica Mist. Det er ikke, fordi jeg har brugt så meget i løbet af året. Det er faktisk ikke så længe siden, jeg fik den første af dem. Helt ærligt, så kom jeg til at købe dobbelt af den her farvestænge. Den kunne I lige så godt få lov til at vinde også. Men det er altså et fantastisk produkt. De er virkelig, virkelig lækre at arbejde med og kan klart anbefales. Det her, det er den farve, der hedder Barrel Swirl, som er sådan en mint, blå, grøn. Og jeg skal se, om jeg har et eksempel, hvor jeg har brugt den. Det er jeg ikke engang sikker på, jeg har lige liggende lidt her. Men i hvert fald, så giver den ikke så meget farve. Det er mere den der perlemorseffekt i sådan en glimmer-version. Jeg har brugt den guldfarvede på baggrunden hernede. Jeg ved ikke, om man kan fornemme, at der er sådan lidt metallisk skær i alle de der små dots. Det er den guldfarvede af de her Mica Mist. Så det er altså det, I kan vinde. Og vinderen skal melde tilbage til mig senest på lørdag. Det vil sige senest den 8. januar. Har jeg ikke hørt fra vinderen senest den 8. januar, enten på Facebook eller via den mailadresse, der står nede i beskrivelsesboksen hernede, så trækker jeg en ny vinder. Så senest 8. januar, og lad os finde ud af, hvem der vinder. Jeg har taget sådan en hjemmeside, der kan finde kommentar. Der er 207, der har deltaget. Tak for det alle sammen. Og vi ser. Det blev Astrid Strandbygård, som skriver glædelig jul med det og håber det bedste for dig og din kære. Tak for alle de gode FIFA-inspiration. Det har jeg og alle de andre stor glæde af. Kram og hygge til dig for Astrid. Tusind tak, Astrid. Og tusind tak generelt til alle sammen for jeres mega søde kommentarer. Både på det her opslag, men også generelt i løbet af året. Jeg har en masse i bedding for 2022, og jeg håber bare en lille del af det kan lade sig gøre, så vil jeg være rigtig glad. Så følg endelig med her på kanalen. Abonnerer du ikke allerede, så gå ned og tryk abonner, og ellers så husk, I må rigtig gerne både like, dele og kommentere også. Så jeg vil ønske jer en rigtig god start på året og på den her uge, og så ses vi igen. Kan I have det godt? Hej!